Kan du godt lide god bøf? Ja, det kan jeg da godt. Det kan jeg meget. Kan du godt tænke dig at smage noget af verdens bedste oksekød? Ja, det kan jeg godt. Det vil du også gerne? Ja. Ved du hvad, så har vi en bøf lige der. Ja, det kan Og det kommer fra noget kvæg, der hedder Wagyu kvæg. Og det er sådan helt specielt. Det er faktisk noget af verdens bedste kød. Okay. Så prøv lige at skære den over. Så lad os se, hvordan den ser ud. Nu ligger jeg lige den her. Uha. Det ser lækkert ud, hva'? Kan jeg skære et stykke ud til os? Ja, det kan du godt. Det kan du godt. Wow. Men det her skal være meget rødt, det kød her, for at det smager godt. Ja. Skål. Skål. Hvad så? Hvad tænker du? Meget god. Det er med i orden, ikke? Ja. Ja, det er det. Jeg kan se, der er også andet. Der er kartofler og salat til os. Men det her synes jeg, du skulle have lov til at smage, når du aldrig har smagt det før. Det her, det er Wagyu bøf, altså Wagyu kød. Og det er noget af verdens dyreste oksekød. Og det er simpelthen i vores nytårsmenuer, vores luksus-nytårsmenuer i. Og det kan I finde på slagtersangberg.dk. Kan vi måske lige prøve at... Måske. Ja, Og så prøve at fyre en af, når vi ender måske. det kan vi godt. Skål, Maggi. Skål! Og godt nytår. Ja.